Det er godt, ikke? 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 Det er godt, ik
Det er dumt. Yes, kom ud! Kan du se, hvordan hun går til kælden? Ud i kassen, tror jeg. Ja, det er det. Ui. Det er Kom nu! Kom, træk over, træk over! Ja, kom, Brys! Nu skyder det på mål. Han har vist sig så pivet, men kom kigger. Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen, det er dybt i hånden. Enter, kom, kan jeg, så vi overtal nu! Bus! Bus! Fald! Bus! Kom, min mand i overtal! 2 minutter tilbage! Kom nu! Kom nu hurtigt, bus! Kom nu frem, sidste mand! Kom nu frem!